Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der sidder vi inde på strandet, og før den her video den egentlig lige starter, så vil jeg gerne sige undskyld, hvis der er noget larm i baggrunden. Min far, han klipper hæk. Men vi starter simpelthen hernede i vandmarkedet, tror jeg det hedder. Og som I kan se, så har jeg 57 brød på mig, som jeg tror ikke, det er nok til at ranke op, men nej, det er det ikke. Men vi kommer i hvert fald godt deroppe af. Vi er på de 100.000 nu. 100... Vi er på 106.000. 106.000. Så vi er næsten halvvejs. Skal vi lige ud igen. Jeg plejer altid at tage den her vej med melonerne. Hvis I ikke kender den, så er det, at der er sådan en hemmelig gang med melonerne. Sådan, som så fører herned. Oh shit. Kommer de her? Jeg har en ret god pickaxe på mig. Så jeg vil helst ikke dø. Så kan jeg også lige se, om der er nogle emeralder her. Det plejer der jo som regel at være. Hernede der er der en mine, hvor man kan finde emeralder. Nope. Det ser ikke ud som om, at der er nogle emeralder tilbage. Nope. Ingen emeralder. Og skråstreg eat kan vi også lige bruge, fordi vi har et hej. Det vil lige tage det. Nope. Om 3 timer kan vi tage det. Den her video den kommer ikke til at vare 3 timer, men... Og så skal man til... Der er lige en diamond. Så skal man simpelthen bare tilbage her, og der er chance for, at man drukner. Der er ret stor chance for, at man drukner. Jeg vil lige her, og så skal vi bare lige afsted. Ej, men lige undskyld, hvis det er lidt mørkt på video. Det ved jeg godt. Så kan man lige altid lige komme med der. Man skal... Nej, okay, det kunne jeg ikke finde ud af. Men det er lige meget, vi mister alligevel kun pickaxe, så... Vi kan bare gå over og tage en ny, og så lad os gå ind og mine. Jeg må lige undskylde, hvis det lægger lidt. Hernede på selvgangene. Det kan jeg ikke lige gøre for. Jeg skal nok så vidt muligt prøve at gøre sådan, så det ikke lægger. For det første, så kan jeg lige prøve at slå mit window distance lidt ned. Så burde det ikke lægge så meget. Nope, det lægger i hvert fald lidt mindre. I kan se, man kan altså ikke bruge /eat konstant. Det er hvert minut, der kan man bruge det. Så ja. Nå, vi skulle have en pickaxe, og så skulle vi lige noget mine. Vi har også adgang til donator. Til donator, hvad hedder det nu, shoppen, så alting er billigere, og man sælger det for meget dyrere, så... Jeg kan lige gå ind i video-setting. Men vi har slået ned til to tongs. Okay, det lægger stadig lidt. Jeg tror bare, at vi skal sætte den op til 15. Boom. Og så lad os gå hen og mine. Jeg ved ikke lige, hvad vi se herinde fra strandet. Fordi der er ikke så meget at gøre, før jeg ranker op og måske får Kit Pirat. Okay. Der døde jeg sådan pænt meget. Fuck ham. Vi prøver bare igen. Så lad os lige løbe ned.
i vores celle. Så ved du hvad så? Nej, man tjener mere på mine. Gå nu væk, der. Gå nu fucking væk, idiot. Gå nu væk. Det var da utroligt, mand. Tak. Og han er ikke efter mig. Det er egentlig bare, at jeg lige skal tage min texture pack af. Fordi at den gør det sådan lidt buggy. Nu er jeg nok højst sandsynligt død, men det tager lige lidt tid. Fordi den er en ret stor pack. Er han efter mig? Nope. Og så lad os lige tage en anden pack på bordet. Lad os lige tage den pack, den er faktisk ret god. Jeg håber lige, I kan leve med, at jeg spiller med texture pack. Fordi at jeg kan virkelig ikke lide den normale Minecraft pack. Jeg synes virkelig, den er virkelig dårlig. Okay, den her pack er måske også lidt irriterende for jer. Er den det? Er den her pack lidt irriterende? Hvad så I på? Ja, det er den nok. Så lad mig tage den her. Den er også ret god. Den er ligesom den anden. Ja, sådan. Den er sådan lidt mere overskuelig at se på. Lad os lige tage en pickaxe. Og ja, som sagt, når vi kommer op i Duro, tror jeg da næste gang, at Duro... I se, der er ingen, det er den lille farve. Der er 2 inde i Duro lige nu. Det bliver virkelig dejligt. Eller nej, det er Kara. Det er Kara. Det er den røde. Det er Kara, vi ranker op til. Det er ikke Duro. Duro, det er efter Kara. Det er rigtigt. Det er bare mig. Og ja, som sagt, undskyld, hvis der står i baggrunden. Min far, han står og klipper hæk, så... Ja. Det er altså ikke lige noget, jeg kan gøre for at skal flække ham her. Har han noget på sig overhovedet? Det tror jeg. Det tror jeg ikke. Kan vi godt nå hen til donator min uden at blive flægt? Det håber jeg, vi godt kan. Ja, ingen problemer. Der er en hjælper inde nu. Og jeg må lige sige, hvor lange de her videoer de skal være, og hvad jeg skal lave. Fordi som sagt, der er ikke så meget at lave, når før jeg ranker op i Kara og får Kit Pirat, tror jeg, fordi så kan vi sådan begynde at kæmpe. Jeg ved ikke lige, hvordan folk de får Diamond Gear. Det er sådan lidt, det ved jeg ikke lige, hvordan man gør. GG, der var en, der... Så... Nå, jeg er muted. Fedt. Det var også grund til, at jeg blev banet. Hvorfor gider man at ranke ned, hvis man har nogle venner eller sådan noget? Men ellers så forstår jeg det ikke rigtigt. Jeg glæder mig virkelig til vi kommer op i Kara. Og måske... Nej, det kommer ikke til at ske for 1.000.000 episoder eller sådan noget. 1.000 episoder, men hvis vi gennemfører det hele, så sætter jeg mig selv tilbage til... Tror jeg. Så ja.
Hvad er der ellers? Jeg laver en mine. Okay, ja, jeg ved ikke om det er sjovt at se på, at vi miner. Eller at jeg miner. Som sagt, så er det kun mig. Simon, han er ikke hjemme hos mig i dag. Det er bare kun mig. Okay, nu tager jeg bare lige alle årsager. Vi er ligeglade med det der med sten. Boop. Okay, der er bare årsager over det hele, eller hvad? Ja, okay, det er også donator-minen, så det skal der. Ellers er der ikke noget ved at være donator. Men ja, jeg håber, at serien den bliver lidt sjovere, når vi sådan har Kid High og sådan noget. Så ja. Jeg tænker snart, at vi skal hen og sælge. Jeg gider ikke lige mine forfærdeligt meget lige nu. Den her video, den bliver nok heller ikke så lang. Så. Og ja, som sagt, I må gerne skrive, hvor lange I synes, de her videoer de skal være. Fordi at, jeg ved ikke, om I vil se en video på en halv time, eller på 10 minutter, eller hvor lange I synes, at de skal være. Så det må I meget gerne lige skrive. Okay, jeg tænker, at vi går tilbage og sælger lige når vi miner det her. Bum, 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 bum. Okay, sådan der. Nu går vi bare tilbage og sælger. Vi har virkelig meget lapis. Lad os lige få en stack mere. Bum. Okay, der er ikke rigtig så meget med lapis i den her mine. 61. Lad mig bare lige få 4 stykker. Nå. Så jeg ikke helt grøg 4. Jeg må lige undskylde, hvis jeg lige var lidt stille. Jeg skulle lige gøre noget. Okay, shit. Slap af, mand. Første stop, den rigtige mine. Eller den normale mine. Okay, yes. Så nu kan jeg bare lige snart få sig helt skyldig ud. Jeg tror måske, jeg er godt. Jeg tror, jeg er godt. What? Jeg bukker. Uha. Så lige skråstreg eat. Slet lige sælge en masse lapis. Sådan der. Så har vi i hvert fald tjent lidt. Gud, så syset her. Jeg sælger det hele. Det tager godt nok lang tid. Vi kommer over de 100, eller de 110.000, tror jeg. Ja, det gør vi. 110.000 har vi allerede nu. 111.000 har vi. Nu skal jeg bare tilbage.
Jeg fik ham, mand. Skal du flytte dig? Dø. Næsten. Lad os lige gå tilbage og se om mit reader vokser, og så tror jeg ikke, jeg optager længere. Vi er op til 15 minutter, så tror jeg slutter episoden. Så ja. Okay. Hopper ned i vandet. Shifter, så jeg ikke ved, hvor jeg er. Er han der stadig? Okay, nu må vi bare lige svømme tilbage. Jeg er rimelig sikker på, at det er den her vej, var det ikke? Eller den anden vej. Cellerne ligger her. Nu kan jeg ikke huske, hvilken vej. Det er den her vej. Jeg kunne lige se på man kunne lige se noget af skibet. Men jeg regner med, at i næste episode, der kan jeg ranke op. Fordi at, det er ikke så sjovt at se, når man er hernede i Bertha. Så skal man i hvert fald have sygt gear og kunne fighte og sådan noget. Så lad os lige komme ned i min celle, og så lad os lige få høstet det der voksede, og så lad os løbe ved siden af. Okay, der er lige en, der vokser der. Vi fik ingen seeds ud af det, fedt. Der fik vi selvfølgelig kun et seed. Og lige please, at vi får 2 seeds ud af en af dem her. Ja, tak. Okay, der fik vi 3 seeds. Det siger heller ikke nej til. Og hvis jeg nogle gange godt kan lyde lidt underligt, så er det simpelthen fordi, jeg har ekstremt ondt i min tunge. Jeg ved ikke hvorfor. Men det har jeg. Så ja, lad os lige få lagt det her op i kisten. Det her herop. Nej, det går ikke op. Sådan. Brød. Lad os lige sådan der. Og så vil jeg gerne sige rigtig mange tak, fordi I så med på den her video af Strandet. Håber godt, I kunne lide den, selvom den var lidt kort. I må bare gerne smide et like og abonnere på kanalen. Og så klik på den der lille klokke, så slår du notifikationer fra, når I tilhører det. Så får du en lille notifikation, hver gang jeg uploader en video. Vi ses i næste episode. Farvel.